Lad os se, hvad der gemmer sig bag dagens love. Ja, så vil jeg gerne komme med dagens anbefalinger. Hov, lige et øjeblik. Og mine favoritter i dag, det bliver to julesalmer. Der er masser af gode julesalmer i vores salmebog, og jeg har fundet to af dem, som jeg vil anbefale særligt i dag. Jeg har sat sådan nogle små gule, diskrete markeringer ind her, så jeg kan finde dem. Den første, det er nummer 98 i salmebogen. Det var ikke en nat som de andre. Jeg synes, det her det er en meget fin lille fortælling. Juleevangeliet omsat til en sød og dejlig lille julesang. Den vil jeg gerne anbefale, at du synger for dig selv, eller i kirken, eller hvor du nu går og synger badet, eller hvordan man nu gør. Den anden, den har vi heromme. Hjerteløft din glædesvinger. Klassisk julesalme. Den er i hvert fald halvgammel. Ja, sådan noget 1600-1800-tals noget. Men en rigtig smuk julesalme. Og den nyder jeg at synge hver eneste år til jul. Så julesalmer, det er en del af julen. Det kommer vi ikke udenom. Og du har sikkert også nogle favoritjulesalmer, som du kunne vælge at indspille på bånd og sende til os. Eller du kunne bare vælge at skrive det her på Facebook og lige sige, at de her de er altså særlig gode. Men del måske dine favoritter med os også. Nu har jeg delt mine. Jeg har faktisk en mere. Jeg ved ikke rigtigt, om det her er en anbefaling. Jeg har faktisk en mere, som jeg godt lige vil sige noget om i hvert fald. For der er en julesalme, som vi synger rigtig tit i kirkerne til jul. Og det er fordi, at vi ikke har særlig god fantasi, eller fordi præsterne tror, det er den eneste, børnene kan. Og måske er det den eneste, børnene kan, jeg ved det ikke. Men et barn er født i Bethlehem. Den bliver jo brugt igen og igen, år efter år. Og skal jeg være helt ærlig, så synes jeg, at den er lidt kedelig. Men i vores familie har vi fundet en måde at synge den på, som gør den sjov. Og det foregår på den enkle måde, at herrerne synger det første ord, og så synger damerne det andet ord. Og sådan skiftes man simpelthen til at synge et ord ad gangen. Mænd, kvinder, herrer, damer, drenge, piger. Og det skal man lige øve sig lidt i, for de første gange, man gør det, kommer man til at grine lidt af det. Så lad være med at øve dig første gang juleaften i kirken. Øv den derhjemme. Men det giver et lidt ekstra spice til den her klichéagtige julesang, som man synger igen og igen og igen. Så gør det til en vekselsang. Det virker hjemme hos os.